SF Sjælland har netop offentliggjort listen over sine 12 kandidater til det kommende folketingsvalg. På den liste er der et navn, der kan blive en politisk bombe i Køge. En kendt køgegenser, Lørdagsavisens redaktør Jesper Gisli, har valgt at sætte kursen mod Folketinget. Jeg har altid vidst, at jeg på et tidspunkt i mit liv skulle ind i politik, og det har altid været en stor drøm. Og det tidspunkt, det var rigtigt nu. Der er et langt stykke vej fra at være folketingskandidat til at blive folketingsmedlem. Men en af Jesper Gislis kolleger, Dagbladets Martin Rasmussen, spår ham gode muligheder. Jamen det tror jeg, der er pæne chancer for. Han er jo et kendt ansigt i byen, og har også tid til at blive kendt ansigt i Faxe-kredsen, så jeg tror, han har fine chancer for at komme ind. Journalistik og politik er ikke noget, der normalt blandes sammen. Men Jesper Gisli er sikker på, at hans nye status ikke vil kunne ses i Lørdagsavisens spalter. Ja, men det er jo hver sin boldgade, ikke? Og jeg skriver jo stort set kun om lokalpolitik og hvad der ellers rører sig, om månedens buket og alt, hvad der rører sig i byen, ikke? Det andet, det er jo store landspolitiske emner, ikke? Og den holdning bakkes op fra andre medier. Jamen, det skulle helst ikke kunne ses, kan man sige. Men jeg er sikker på, at han kan jonglere de to roller. Det er jeg fuldt tiltro til. Jesper Gisli gjorde først opmærksom på sig selv i politisk sammenhæng for nogle år siden. Vi bliver nødt til at sige fra nu, og det er vores måde at gøre det på. Dengang var han som ung pædagog med til at arrangere en strejke mod den første nedskæringsrunde på børnepasningsområdet i Køge. Og selvom det er nogle år siden, han arbejdede som pædagog, er mærkesagen den samme i dag. Min helt store mærkesag har altid været børn. Jeg er uddannet pædagog, ikke? Børnepolitik, børne- og ungepolitik, skoler og daginstitutioner, og så er det i særdeleshed de her nye sygehusplaner, hvor der er lagt op til at lukke en masse sygehus, en masse små sygehus. Det vil jeg kæmpe imod, og så er det også en mærkesag, at der skal laves nogle ordentlige trafikløsninger på hele Region Sjælland.